Kender du den der knude i maven, lige inden du skal tale med et bestemt familiemedlem? Den der helt fysiske fornemmelse af alarm? Det er altså ikke bare noget, du billeder dig ind. Overhovedet ikke. Det er dit nervesystem, der helt bogstaveligt fortæller dig, at noget er helt galt. Det er en ægte kropslig reaktion på en situation, der føles utryg. Og det er netop det, vi skal se på i dag. Hvordan vi går fra den der forvirrende mavefornemmelse til at få klarhed. Vi skal afdække, hvad der egentlig sker, når familierelationer bliver mere end bare svagere, og allervigtigst, hvordan du kan beskytte dig selv. Så, her er en plan for i dag. Først skal vi lige have sat det rigtige navn på problemet. Så ser vi på, hvorfor den mest almindelige løsning at snakke om det faktisk ofte slår fejl. Vi dykker ned i den psykologiske fælde, der kan holde folk fuldstændig fastlåst. Og så kommer vi til en helt konkret plan for, hvad du rent faktisk kan gøre. Til sidst samler vi det hele i et afgørende mentalt skift. Klar? Lad os komme i gang. Okay, første skridt. Og det her er virkelig, virkelig vigtigt. For at finde den rigtige løsning, skal vi kalde problemet ved dets rette navn. For hvis vi bruger de forkerte ord, ja, så leder vi også efter de forkerte løsninger. Prøv lige at se forskellen her, for den er alt afgørende. Til venstre har vi det her lidt vage udtryk, svære familiedynamikker. Det lyder jo som noget, man kan løse med en god kop kaffe og en snak. Men når vi kalder det, hvad det reelt er, pres, skyldpåføring og grænseoverskridelser, så ser vi pludselig et mønster. Så handler det ikke længere om et fælles problem, men om en ensidig og skadelig adfærd. Et af de centrale værktøjer her er det, man kalder skyldinduktion. Du ved, det er det, der sker, når dit nej bliver mødt med sætninger som, jamen hvad har jeg eller børnene dog gjort dig? Her er målet jo ikke at forstå dig. Målet er at bruge din skyldfølelse som et våben til at få sin vilje. Og det leder os lige videre til emotionel afpresning. Det kan være en trussel om at skabe dårlig stemning, om at trække sig, eller, som i eksemplet fra kilden, den der underliggende trussel om bare at dukke op uanmeldt alligevel. Det handler alt sammen om at skabe negative konsekvenser for dig, hvis du ikke makker ret. Og det her, det bringer os til et virkelig, virkelig vigtigt punkt. For vi får jo alle sammen at vide, at vi bare skal tale om tingene. Men hvad nu, hvis selve samtalen er en del af fælden? Det her spørgsmål, det går jo imod næsten alt, hvad vi normalt lærer om at løse konflikter. Vi tror jo, at kommunikation er nøglen til alt. Men hvad nu, hvis det ikke er det? I de situationer, vi taler om her, kan svaret faktisk være et rungende nej. Her har vi jo nærmest en tjekliste for, hvornår en samtale er dømt til at mislykkes. For en samtale kan jo kun virke, hvis begge parter er villige til at kigge på deres egen andel. Men hvis den ene person konsekvent reagerer med vrede eller angreb, hver eneste gang den anden prøver at sætte en grænse, jamen så er fundamentet for en konstruktiv dialog der simpelthen bare ikke. Og lige præcis her ligger den helt afgørende pointe. At insistere på en samtale under de her betingelser, det er jo som at bede den, der bliver manipuleret, om at gå frivilligt ind i bokseringen en gang til. Det løser ikke problemet. Tværtimod, det forstærker det. Så hvorfor føles det så fuldstændig umuligt at komme ud af de her situationer? Kilden peger på et psykologisk koncept, der perfekt forklarer den her følelse af at være totalt fastlåst. Det her, det illustrerer det jo perfekt. Det er det, man kalder en dobbeltbinding. Den klassiske pest- eller kolera-situation. Hvis du siger ja og giver efter, så mister du dig selv, dine egne behov og din integritet. Men hvis du siger nej, så bliver du angrebet med vrede, skyld eller afpresning. Det er en no-win-situation, og det er præcis derfor, at dit nervesystem reagerer med angst. For der findes ingen tryg udvej. Og bum, der har vi simpelthen kernen i det hele. Det her er ikke et kommunikationsproblem, som kan løses med de rigtige ord. Det er et grænse- og sikkerhedsproblem. At blive ved med at prøve at kommunikere sig ud af det, er at behandle det forkerte problem. I det øjeblik, du flytter dit fokus fra at få den anden til at forstå, og over til at sikre din egen tryghed, så ændrer hele spillet sig. Okay, så nu hvor vi har fået omdefineret problemet, så er det tid til at skifte gear. Nu går vi fra analyse til handling. Fra at føle sig fanget til rent faktisk at skabe en konkret plan. Kilden her giver os 4 helt håndgribelige trin. Det er ikke kompliceret, men det kræver et lille skift i din tilgang. Lad os se på, hvordan det fungerer i praksis. Trin 1 handler simpelthen om at stoppe med at forhandle. For en forklaring er jo en invitation til diskussion, ikke? Men et simpelt og roligt, det kan jeg desværre ikke. Gentaget, hvis det er nødvendigt, det fjerner simpelthen ilten fra bålet. Det handler ikke om at være uhøflig, det handler om at være utvetydig. Det her handler om at tage kontrollen tilbage. I stedet for hele tiden at reagere på pludselige krav og pres, så er det dig, der sætter rammerne. Du definerer, hvornår og hvordan du er tilgængelig.
Det flytter hele dynamikken fra at være reaktiv til at være proaktiv. Her skal vi lære at lytte til vores egen krop. Den der angst, der opstår, den er ikke et tegn på, at du skal prøve hårdere på at reparere relationen. Overhovedet ikke. Den er et signal. Et signal om, at du har brug for afstand for at beskytte dig selv. At nedskalere kontakten er ikke at give op. Det er at tage sin egen trivsel dybt alvorligt. Okay, det her sidste trin kan måske føles lidt dramatisk, men kilden understreger, at det her er ren og skær pragmatisme. Jeg har tænkt over, hvad du rent faktisk vil gøre, hvis en grænse bliver fysisk overskredet. Det er bare en fornuftig forholdsregel. Det giver dig en følelse af kontrol i en uforudsigelig situation. Og alle de her konkrete trin, de peger i virkeligheden i én retning, mod et overordnet og helt fundamentalt shift i, hvordan du anskuer hele situationen. Lad os lige lade den her afgørende pointe stå et øjeblik. Og forstå den anden versus at beskytte sig selv. Det er to vidt forskellige projekter. At prøve at forstå, hvorfor nogen opfører sig grænseoverskridende, kan være en uendelig og fuldstændig udmattende opgave. Men at lære at beskytte sig selv, det er et konkret, opnåeligt og livsnødvendigt projekt. Fokus skal ikke være på at reparere den anden, det skal være på at styrke dig selv. Så tænk lige over det. Hvad vil der ændre sig for dig, hvis det blev dit primære mål?